det, og tak for invitationen til at komme og fortælle om infektionssygdomme og immunologi, et af de mest spændende emner inden for medicin og biologi, efter min mening. Så jeg håber i dag, at jeg kan fortælle en lille smule om, hvordan immunsystemet mod forskellige infektioner virker, og noget af det, der interesserer min forskningsgruppe meget, det er, hvorfor er der så stor forskel på, hvor syge vi bliver af infektioner, og hvad er det for en rolle vores arv og vores setup i immunsystemet gør for, hvordan sygdomme manifesterer sig, og hvordan kan vi, hvis vi forstår det til bunds, udnytte det til bedre diagnostik og behandling af de alvorlige infektionssygdomme. Så bare for at starte med at sætte scenen, så ved vi godt, at der er mange faktorer, der påvirker, hvor syge vi bliver af infektioner. Så det, jeg vil fokusere meget på i dag, det er vores genetik og selve immunresponset, altså verdens immunrespons. Men selvfølgelig er der også en stor del, der er betinget af virulensen af mikroorganismerne, det vil sige, hvor aggressive er de virus og bakterier, vi smittes med, hvor stor mængde får vi. Der er meget fokus på, især de seneste år, at mikrobiomet, det vil sige de bakterier, der bebor vores krop, både tarmen og huden, som en normal del af normalfloraen, spiller en stor rolle for både sundhed og sygdom. Vi som læger påvirker også vores evne til at forsvare os mod infektioner ved at give immundæmpende medicin. Der udvikles mange biologiske præparater, der også i høj grad gør os sårbare for infektioner. Der er kønsforskelle i immunforsvaret, og der er nogle livsstilsfaktorer, der også spiller en meget stor rolle. Men i dag, der vil fokus altså være utrolig meget på det rent cellebiologiske i individet. Min forskning den drejer sig meget om at forsøge at forstå grundlæggende mekanismer for, hvordan immunsystemet fungerer, og hvordan sygdomsmekanismer er på det cellulære plan, ved at studere patienter med nogle sjældne sygdomme for at få basal viden. Men pilen her går begge veje, og det vil sige, at ideen er selvfølgelig også, at vi ud fra det kan lære, hvordan vi bedst behandler og opfinder ny medicin mod sygdomme. Udgangspunktet for meget af det, vi laver, det er, at jeg også ser patienter i dagligdagen i ambulatoriet, og på den måde kan man klassificere nogle af de sygdomme, som for eksempel virusinfektioner i hjernen, meget svære svampeinfektioner, patienter, der har alvorligt kombineret immundefekt, hvor de er så sårbare, at de faktisk ikke overlever til mere end det første leveår, hvis de ikke får genterapi eller knoglemarvstransplantation. Så er der patienter med invasive bakterielle infektioner, f.eks. blodforgiftning eller lungebetændelse. Der er nogen, der er specielt sårbare for tuberkulose, altså mykobakterieinfektioner. Og så er der også lidt det modsatte, men som vi også regner inden for de immunologiske sygdomme, sådan nogle autoinflammatoriske sygdomme, hvor der faktisk er for meget immunaktivering, og det også på tilsvarende vis gør syge. Og vi vil gerne gå et skridt videre og forstå nogle af de cellemekanismer, der ligger til grund for de her ting. For eksempel noget om de her 12-like receptorer, mangel på T-celler og antistoffer, problemer med noget, der hedder interleukiner og interferoner, jeg kommer til at tale meget mere om det senere, eller en forhøjet aktivering af noget, der hedder inflammasomet. Men først vil jeg sige en lille smule om min egen baggrund. Jeg er uddannet både inden for medicin og immunologi. Meget betydende for mig var, at jeg kom i praktikophold en uge i 9. klasse hos Steffen Junker på Institut for Humangenetik. Og det blev meget afgørende for, at jeg tænkte, hvor er det spændende at studere de her ting, der foregår inde i cellerne, og måske også forstå dem i en medicinsk sammenhæng. Jeg kom tilbage og lavede sådan en såkaldt diplomopgave et år senere under studiet, og har siden da egentlig forsøgt at kombinere det med at læse medicin og lave forskning og også arbejde som læge og forsker. Jeg havde også et vigtigt ophold i Paris, inden jeg startede på medicinstudiet, fordi jeg var meget i tvivl om, om jeg ville læse medicin eller molekylærbiologi, men fuld timer
både på det ene og det andet fakultet, og fik meget inspiration til det, jeg senere kom til. Så mødte jeg en vigtig samarbejdspartner, Søren Paludan, som jeg kom til at arbejde meget sammen med, og det viste sig også, at han var baseret i et laboratorium med international anerkendt ekspertise inden for studiet af virusinfektioner i mus. Og vi har siden da arbejdet meget sammen, og som vi kan se også meget produktivt, så vi nu i dag har tre piger også ud over den faglige produktion. Vi tog over til Cleveland, Ohio, som dengang i det foregående årtusind udmærkede sig ved at være mekka for interferonforskning. Og interferon kommer til at tale meget mere om, men det er altså et immunhormon, som har antiviral effekt, og som spiller en utrolig stor rolle i det meget tidlige forsvar over for virusinfektioner. Så der arbejdede jeg et år, og alt det for at sige, hvis der er nogle studerende eller nogen, som er på et tidligere punkt i karrieren end jeg selv, at jeg vil virkelig altid opfordre folk til at ikke følge den slagne vej nødvendigvis, men prøve at tage nogle afstikker undervejs og lave nogle ting, man synes er spændende. Det kan vise sig at blive meget produktivt og gøre, at man kommer til at måske ende lige der, hvor man gerne vil. Så blev jeg læge fra Aarhus Universitet i 2002. Her underskriver jeg lægeløftet, og det var ovenikøbet min far, der var dekan på det tidspunkt. Så det var et godt udgangspunkt. Så lavede jeg PhD hos professor B. Hølsberg på biomedicin, som det nu hedder, og fortsatte min kliniske lægeuddannelse. Og siden da har jeg egentlig været på infektionsmedicinsk afdeling på Skyby, og har lavet doktordisputats der, fortsat forskning, der handler om, hvordan immunsystemet genkender virus og bakterier og sensorer, at der er en infektion, og hvordan man aktiverer et passende immunrespons. Under min uddannelse til speciallæge, der var noget det, som fik stor betydning, at jeg var med til sammen med en kollega, Carsten Tjade Larsen, at oprette sådan et internationalt center for immundefektsygdomme, hvor vi altså ser patienter med sjældne immundefekter og prøver at kombinere det også med at udforske de her sygdomme i detaljer. Og med den basis, jeg havde i meget basal immunologi, der passer det rigtig godt at se på de her immundefekter og prøve at forstå på det genetiske og cellebiologiske plan. Så det fører frem til den nuværende status, hvor jeg fik et professorat på universitetet i 2017, delt mellem Institut for Biomedicin og Klinisk Medicin, og her er min forskningsgruppe nu af nogle meget dygtige studerende, både fra Danmark og også fra andre lande. Og det er i høj grad deres arbejde, jeg kommer til at vise i resten af foredraget. En lille smule introduktion for jer, som ikke er vant til at se på mikroorganismer nødvendigvis. Bare for at give et indtryk af, at det vi har at gøre med er jo små ting. Virus, som noget af det allermindste 1 ud af 10.000 millimeter, som består af nukleinsyre og i nogle tilfælde omgivet af en membran bakterier, som er lidt større. 1 ud af 1.000 millimeter, som kan farves på forskellig vis og kan ses i mikroskop. Svampe, gærsvampe og skimmelsvampe, som kan give nogle af de her utrolig smukke formationer. Og endelig parasitter, som i nogle tilfælde kan ses med det blotte øje og blive ganske store. Helt basalt i immunsystemet, så er det jo vores forsvar mod infektioner. Det skal kunne genkende og eliminere indtrængende mikroorganismer, det kan man også kalde patogener, det vil sige aktivere et immunrespons. Og hvis det ikke fungerer, så har man en immundefekt. Et meget vigtigt anden ting er, at det skal kunne skelne selv fra det, der er ikke selv, altså det, der er fremmed, og ikke nok med det. De ting, der præsenteres for immunsystemet, skal også præsenteres i den rette kontekst, ellers så kan det også give immunpatologi, altså det vil sige, at der faktisk er
vævsdestruktion og en uhensigtsmæssig aktivering af immunsystemet. Og endelig så er en helt karakteristisk anden ting ved immunsystemet, at der skal etableres immunologisk hukommelse, altså det fænomen, at man, når kroppen møder den samme mikroorganisme anden eller tredje gang, så kan rejse et hurtigere og kraftigere immunrespons, og dermed være immun, det vil sige, at man ikke får den samme sygdom. Man kan opdele immunsystemet i det indatte, medfødte, og det består i høj grad af fagocyterende celler, som makrofager og neutrofile granulocytter, som skal bekæmpe bakterier i blodbanen eller i væv. Der er også soluble mediatorer, som det her komplementsystem. Så er der det adaptive immunsystem, som er tidsmæssigt forsinket, men meget specifikt. Så man kan sige, at det indatte immunforsvar skal købe tid til etablering af det her mere sofistikerede, meget specifikke adaptive immunrespons, som hovedregel består af B-celler, der laver antistoffer, og T-celler, som kan uddifferentieres i en hel række undertyper, og der regulerer immunfunktioner og blandt andet dræbe virusinficerede celler. Og i virkeligheden så er de her to adaptive og indatte immunsystemer meget tættere knyttet, end vi troede for nogle år siden. Så aktivering af det indatte immunrespons er en forudsætning for, at der sker en modning og aktivering af det adaptive immunrespons også. Min forskning beskæftiger mest med det indatte immunrespons, så det er det, jeg kommer til at tale mest om i dag. Så hvis man skal nævne nogle historiske milepæle her, så er der Elie Metchnikoff, som beskrev de her makrofager, altså grovædende celler, som har til formål at være forposter i immunsystemet og nedbryde indtrængende bakterier. Han fik Nobelprisen for det. Og så skete der selvfølgelig masser af ting, men næsten eller mere end 100 år senere, så skete der et andet stort gennembrud for den indatte immunitet, nemlig at Charles Janeway forudså, baseret delvis på teorier, at der skulle være nogle mønstergenkendelsesreceptorer, som skulle genkende nogle konserverede mønstre på mikroorganismer, både på virus og bakterier og svampe, og at det skulle være det, der igangsatte immunsystemet. Og det viser faktisk at være lige præcis sådan, det hænger sammen. Man startede med studier i bananfluer og beskrev et gen, som man kaldte 12, som er vigtig for bekæmpelse af svampeinfektioner i bananfluer. Og som det ofte er, så er der pendanger i det humane immunsystem til det, vi finder i bananfluerne. Og det vil sige, at Metchnikoff og Janeway her få år senere beskrev lignende system i mennesker, som de kaldte 12-like receptorer, og som altså spiller en helt central rolle i at aktivere immunresponset mod mikroorganismer. Og de her receptorer, de kan være på celleoverfladen, eller de kan være inde i cellerne. Det blev fulgt op her af Bruce Beutler, som beskrev, at hvis man mangler 12-like receptor 4, det var i mus, så kan man ikke få det, der hedder endotoxin-chok, så det er meget centralt receptor for det, der hedder LPS på gram-negative bakterier. Og alt sammen fik de Nobelprisen for i 2011 for de her basale opdagelser og nye indsigter i innat immunitet. Så vi har altså de her receptorer, jeg vil ikke gå i detaljer med det, men de kan sidde ude på cellemembranen, de kan sidde inde i cellen i såkaldte endosomer, og der findes forskellige undertyper af dem. Og hvad er det, de genkender? Det er forskellige strukturer på virus, bakterier og svampe. Det kan være sådan noget som nukleinsyre, DNA, RNA i virus, DNA i bakterier. Det kan også være nogle lipoproteiner på overfladen af virus, eller det kan være cellevækstkomponenter i gram-positive bakterier. Er der nogle cellevækstkomponenter i gram-negativ, er der LPS og andre, som jeg nævnte før. Der er stort overlap i de her sensorer, det vil sige, at hvis en mikroorganisme prøver at undgå genkendelse, så er der i mange tilfælde backup, fordi det her det er helt essentielt for arters og individers overlevelse, at vi kan genkende og respondere på mikroorganismer.
Så med den helt basale introduktion, så tilbage til immundefekterne og hvordan vi kan koble de her sygdomsbilleder med en cellulær forståelse. En af de første alvorlige immundefekter, der blev beskrevet, det var i 1950, og det var den, der hedder Severe Combined Immune Deficiency. Og hvis man ser på udviklingen af immuncellerne her inde i knoglemarven fra nogle stamceller, så skal de uddifferentiere sig, modnes, og B-cellerne her, de kommer ud i periferien, og de har først immunglobulin M på overfladen, modnes til at blive plasmaceller, der laver antistoffer. Og jo tidligere der er et blok i den her modning af immuncellerne, jo mere gennemgribende er immundefekten. Så den her severe combined immune deficiency, den er så tidlig i udviklingen, at man blokerer produktionen af både B-cellerne, der laver antistoffer, og også T-cellerne og dem, der hedder natural killer celler. Så beskrev Bruton i 52 det, der hedder X-bundet af gammaglobulinemi, det vil sige en fuldstændig mangel på antistoffer, X-bundet, så det er noget, der rammer drenge, og en meget alvorlig immundefekt også. Og senere der blev der beskrevet den her, der hedder CVD, Common Variable Immune Deficiency, hvor man ikke fuldstændig mangler antistoffer, men man har nedsat antistoffer, og man har ikke særlig god hukommelse i immunsystemet. Det her det er oversigt over immundefekter, som det så ud i 73, hvor man stort set kun kendte de her B- og T-cellimmundefekter, og så havde man de her variable immune deficiency, largely unknown og very frequent. Og det er jo sådan en rodet kasse for, at man godt vidste, at der var mange andre ting, men at man ikke havde særlig stort kendskab til det på hverken cellulært eller genetisk niveau. I dag kender vi faktisk mere end 300 forskellige immundefekter, som hver for sig er relativt sjældne, men samlet set alligevel udgør en ret stor mængde. Og ligesom man kunne opdele immunsystemet, så opdeler man dem i defekter, der har at gøre med nedsat evne til at fagocytere bakterier, specielt i komplementdefekter, i antistofdefekter, altså det vil sige, når der er forstyrrelser i B-cellernes udvikling eller produktion af antistoffer, i cellulære immundefekter, det vil sige forstyrrelser af T-cellerne, eller i de kombinerede, hvor det både er T- og B-celler. En vigtig del og også en meget spændende ting ved de her immundefekter, det er, at det er ikke kun, at der mangler noget, det er faktisk en dysregulation af immunsystemet. Og det vil sige, at alt det her hænger sammen, så vi ser selvfølgelig et billede, hvor der er infektioner og immundefekt, men i høj grad og paradoxalt nok, så har de her patienter også ofte det, vi kalder autoimmunitet, autoinflammation, og det vil sige, at der nogle gange er for meget immunreaktion, angreb på kroppens eget væv, og det vil sige, at det er altså en fejlregulation, så der er for meget nogle steder og for lidt her, og også som udtryk for, at immunsystemet spiller en rolle i tumor surveillance mod kræft, så er der også ofte en øget risiko for kræftudvikling ved de her immundefekter. Lidt mere historie i forhold til, hvordan vi er kommet videre fra 1973, hvor der kun var T-celle og B-celle immundefekterne, så er der ham her, Jean-Laurent Casanova, pioner inden for identifikation af den genetiske basis for primære immundefekter. Og det her kalder immunologi in natura, og det vil sige, at meget af vores viden inden for immunologien, den bygger på, at vi undersøger immunsystemet i mus, og nogle gange kan vi fjerne et gen, altså lave knockout af et gen i mus, og se på, hvordan immunsystemet så opfører sig, og hvordan den mus bekæmper infektioner. Men her der har vi altså mennesker, der fra naturens side har en gendefekt, og hvor vi kan studere i den humane organisme, hvad der sker, når der er dele af immunsystemet, der ikke fungerer. Så det er en vigtig måde at lære noget om immunologi i mennesker. Og Casanova har sammen med mange andre været med til at beskrive den genetiske basis for mange af de vigtige immundefekter. For eksempel, at hvis man har defekt i den her interferon gamma-receptor, så har man stor øget risiko for at få tuberkulose, altså mykobakterieinfektioner.
Men det han også har været med i, som også er spændende, er at sige, måske skal vi se det her som spektrum. Der er ikke kun defekter, der giver øget infektionsmodtagelighed. Der er faktisk også nogle defekter, vi kender, og som bliver drevet af evolution i, at de kan være protektive. For eksempel så findes der nogle defekter i det her Duffy-antigen på røde blodlegemer, som beskytter mod malariainfektion, og som på den måde bliver selekteret. Og måske skal man også se på, at hele det her gråzone, hvor der er en differentieret sværhedsgrad af infektioner, der er nok en del mere, end vi kender til nu, hvor der også er meget genetik, der bestemmer, om vi bliver mere eller mindre alvorligt syge, uden at vi nødvendigvis vil kalde det en primær immundefekt. Så vores tilgang til det her forskningsområde, det er altså at identificere patienter, som har øget infektionstendens og langvarigt svært behandlige infektioner eller kroniske infektioner med hyppige mikroorganismer eller med nogle mikroorganismer, som ellers ikke normalt overhovedet giver infektion, hvis ens immunsystem fungerer. Og så laver vi sekventering af arvemassen og prøver at finde sygdomsfremkaldende genmutationer og følger det også op med cellebiologiske studier for at se, er det nu også rigtigt, at der funktionelt er noget i vejen her. Jeg vil sige en lille smule om det her exomsekventering. Det er jo ikke kun noget, vi bruger inden for immundefekterne, men inden for udforskningen af mange medicinske sygdomme. Og det er simpelthen det, at man sekventerer hele den kodende arvemasse. Og heraf kommer der så en meget, meget stor mængde af varianter. Selv hos tilsyneladende raske mennesker, så har alle utrolig mange varianter i genomet i forhold til en referencedatabase. Og kunsten her er så på en eller anden måde at finde nål i høstakken, altså gennem forskellige filtre, finde ud af, om der er en, forhåbentlig, eller to sygdomsfremkaldende mutationer eller varianter i det her genom. Så hvordan kan man gøre det? Og det er faktisk ikke nemt at overbevise sig selv eller de reviewer, hvor man indsender sin videnskabelige arbejde til publikation om, at en ny immuneffekt, en basepartsændring her i genomet, er årsagen til en sygdom eller har spillet en vigtig rolle for, at man er øget disponeret. Så måden vi arbejder på er på forskellige niveauer. Der er forskellige bioinformatiske prædiktioner af, hvis der er en ændring i vores DNA, hvad vil det så gøre ved proteinet? Vil det prædikteret at få en ændret foldning eller en ændret funktion af den grund? Hvis vi ser på nogle meget sjældne sygdomme, så må vi også forvente, at de genetiske varianter, vi finder, skal være tilsvarende sjældne. Og hvis det er noget, der er evolutionært konserveret i genomet helt fra mus eller endnu mere primitive organismer til mennesker, så er der også større chance for, at det her er et vigtigt sted i genomet, hvor en fejl vil have en betydning. Og så skal man eksperimentelt påvise, at der er et nedsat immunrespons enten i cellemodeller eller i dyremodeller. Og den sådan gyldne standard her, det er, at man i patientcellerne kan indsætte den normale protein, ja, det normale gen igen, og så vise, at nu opfører de celler sig normalt, ligesom de raske kontroller. Så det her, det kan bakkes op af cellebiologiske ting og dyremodeller, specielt mus. Så er der også et andet kriterium her, som jeg har stillet spørgsmålstegn ved, og det er, at man har også foreslået, at det gen eller det protein, der er defekt, det skal helst indgå i en kendt cellebiologisk funktion, som er relevant for sygdommen. Og det giver jo rigtig god mening, hvis vi finder, at der er defekt i det her interferon, og vi ved, at det har en antiviral mekanisme, så giver det mening at finde en virussygdom. Men noget af det, som er spændende inden for det her felt, det er, at det viser sig nogle gange, at man finder defekter i helt andre grene af cellebiologiske funktioner, for eksempel DNA-repair, cellecyklus, helt andre metaboliske processer, som viser sig på den her måde, at de har faktisk også en vigtig rolle i immunsystemet, og det her, det er sådan en indgangsport til at finde ud af det ved at studere det i detaljer, så vi kan lære noget nyt om immunsystemet ud fra de her defekter,
hvis vi tør at tro på, at nogle af de mærkelige hits, vi finder, måske faktisk godt kunne være sygdomsfremkaldende, selvom det ikke ser ud til i første omgang. Så efter den her lidt bredere introduktion, så vil jeg fortælle lidt mere om nogle af de store infektionssygdomme, vi har arbejdet med, og nogle eksempler på patienter, hvordan vi har undersøgt dem, og hvad vi konkluderer om immunforsvaret ud fra det. Og noget af det, jeg har interesseret mig for gennem et del år, er virusinfektioner i hjernen, det vil sige meningitis og encefalitis, altså hjernehindebetændelse og hjernebetændelse. Og hypotesen er her, at ofte er virus har den samme aggressivitet, og for eksempel for herpesvirus har 80% af voksne den liggende latent i nervesystemet, så hvorfor er det ganske, ganske få, der får infektion i hjernen? Det må være værtsindividets immunforsvar, der måske ikke kan kontrollere virus. Lidt mere om immunsystemet eller immunmekanismerne mod virusinfektioner. Der er nogle celleintrinsikke eller celleautonome, hvor celler kan undergå celledød. Der er restriktionsfaktorer, som begrænser virusinfektion i celler, og der er også det, der hedder autofagi, hvor cellen selv kan nedbryde og spise forskellige cellekonstituenter eller virus eller bakterier. Så er der også de celleintrinsikke, hvor cellen kan blive påvirket af interferon og cytokiner, altså immunhormoner, som er med til at stimulere immunceller til at bekæmpe infektion, og også de her natural killer celler, som også er en del af det tidlige innate immunrespons. Og hvis man ser på det på den her måde igen, uden at gå i alle molekylære detaljer, så er princippet her, at når cellen inficeres med et virus, så er der de her pattern recognition receptorer, altså de her mønstergenkendelsesreceptorer, som Mentzitoff og Janeway beskrev. Og de genkender altså strukturer i virus, de signalerer ind i cellen til forskellige adaptermolekyler, kinaser og ultimativt til de her transkriptionsfaktorer, som går ind og påvirker produktion af proteiner, immunhormoner. Det kan så give et antiviral respons, det kan give inflammation, altså betændelsestilstand med produktion af de her interleukiner og også celledød, som jeg nævnte. Lidt mere om innat immunitet og interferon. Først beskrevet af Lindemann og Isaacs i 1957, den her antivirale soluble faktor, som er vigtig i de meget tidlige faser under infektioner til at begrænse virusinfektion. Og først senere tager det adaptive immunsystem med T-celler og antistoffer altså over. Interferon, det signalerer via receptorer og går ind i cellen og aktiverer altså en hel række interferonstimulerede gener, der kendes mange, mange forskellige af dem, som altså samlet set begrænser virus evne til at dele sig, rekrutterer andre immunceller til at komme og bekæmpe virusinfektionen og i det hele taget er med til at bekæmpe virusinfektionen. Interessant nok, så var der også allerede i slutningen af 70'erne en person, der hed Ion Grasser, som beskrev, at det her interferon selvfølgelig havde mange positive antivirale mekanismer, men måske også havde potentiale til at være skadeligt. Og som I vil høre om i anden del af det her foredrag, så kender vi nu sygdomme, både hvor der mangler interferon, men også nogle, hvor der er for meget interferon, som også er skadeligt for organismen. Mere om det her med mangel på interferon, og det er den sygdom, som min gruppe specielt har studeret, nemlig herpes encefalitis, altså hjernebetændelse med herpesvirus. Det etablerer latens her og ligger i sådan 3G-minusgamlet, og kan altså reaktivere og give meget alvorlig hjernebetændelse, kun ud i 3-4 per million per år. Så vi ser ca. 25 patienter i Danmark med herpes hjernebetændelse. Og der er beskrevet af Casanova, at i børn,
der er der en hel række immundefekter, som kan disponere til, at man har højere risiko for at få hjernebetændelse med herpesvirus. Og det er nogle immundefekter, hvis man ikke kan genkende virus ved den her 12-like receptor 3, eller hvis man har defekter i den her signalkaskade, der alt sammen fører til interferonproduktion i hjernen. Og hvis der er noget galt i det, så har man altså øget risiko for herpes hjernebetændelse. Vi var interesseret i at se, hvordan det fungerer i voksne, for det her det var kun i børn, og er det virkelig kun den her 12-like receptor 3-vej, eller er det andre molekyler i immunsystemet, som kunne tænkes at være defekt i nogle af de her patienter. Så vi fandt 16 patienter, der havde været indlagt på infektionsmedicinsk afdeling med hjernebetændelse med herpesvirus gennem en 10-årig periode. Og en patient her var vi specielt interesseret i. En ung kvinde, som havde et meget alvorligt forløb, var på intensiv afdeling, overlevede, men med nogle alvorlige men. Men da vi sekventerede hendes DNA, så fandt vi et defekt i et molekyle, der hedder IRF3. Og I kan se, at bioinformatikken hjælper os ikke så meget til at se, om det virkelig er af betydning, fordi det siger damaging eller probably damaging. Så de her genetiske analyser skal selvfølgelig følges op med nogle funktionelle studier. Vi kunne se, hvor i molekylet den her mutation var et regulatorisk domæne. Vi kunne også se, at patienten, ligesom kontrollen, udtrykte molekylet på proteinniveau, så vi mistænkte, at det måtte være funktionen af molekylet, der var defekt her. Men vigtigst af alt, så kan vi se, at når vi inficerede celler fra patienten med herpes simplex virus type 1, altså årsagen til herpes hjernebetændelse, så kan I se, at hvis man sammenligner med raske kontroller her, så laver de interferon, men det kan patienten ikke, når cellerne inficeres med herpesvirus. Så der ser ud til at være et eller andet helt galt i patienten i forhold til, når vi sammenligner med raske kontroller. Og nu bliver det sådan lidt mere indviklet, men essensen af det her er, at når vi prøvede at udtrykke det normale IRF3-protein i celler, så laver de interferon. Men hvis vi udtrykker den variant, som findes i patienten i de her celler, så laver de overhovedet ikke interferon. Hvis vi i patienten går tilbage og indsætter det normale IRF3-protein, så kan de igen lave interferon. Så på den måde er det ret overbevisende, at man kan sige, jamen det må simpelthen være den defekt her, som gør, at patienten ikke kan lave interferon. Når vi sætter tilbage i hendes celler, så kan hun igen på samme niveau som de raske kontroller. Så det vil sige, at det her det er så beskrivelsen af et nyt molekyle i signalvejen nedstrøms for mange af de her mønstergenkendelsesreceptorer, der genkender virus, som formentlig har været medvirkende årsag til, at hun fik alvorlig herpes hjernebetændelse. Og vi kiggede i øvrigt i alle de her 16 patienter og fandt i cirka en fjerdedel mutationer i forskellige molekyler i den her signalvej. Så der er nok en vigtig genetisk komponent, og der er nok også flere genetiske årsager til herpes hjernebetændelse, vi har fundet, og der er måske også nogle patienter, hvor der ikke er en genetisk komponent, så det er et blandet billede. I kan godt høre en historie mere inden pausen og kaffen. Et andet virus, der minder meget om herpesvirus, det er varicella zoster-virus, skoldkoppevirus, og vi gik videre og undersøgte lidt mere immunresponsen mod varicella zoster-virus. Her ved man ikke så meget, der er ikke rigtig en god musemodel for det her, fordi det inficerer kun mennesker. Men man har en lidt tilsvarende problematik, hvor skoldkopper meget udbredt. Alle får det her i Danmark, hvor vi ikke vaccinerer. Det gør man i Tyskland og i USA blandt andet. Kan reaktivere til helvedesild, hvis man er immunsvækket eller ældre. Og nogen får meget alvorlig infektion. Det er alvorligt, hvis man får det i voksne, eller der kan man få en alvorlig lungebetændelse, og det er også alvorligt for gravide. Og i 1-3 ud af 10.000, der kan man få alvorlig infektion i hjernen med skoldkoppevirus, enten under eller i efterforløbet af skoldkopper, eller eventuelt senere som voksen i led af, at man har en helvedesild.
Og den opfører sig helt anderledes end, end herpes hjernebetændelsen. Der er blandt andet ofte påvirkning af hjernens kar, det vi kalder en vaskulit. Så det er et andet sygdomsmekanisme end herpes. Her der undersøgte vi 21 ellers raske børn, som havde haft svær skoldkopper og skoldkoppeinfektion i hjernen. Og i 4 af dem, der fandt vi varianter i, i de samme gener, her, der hedder POLR3, A og C. I patienter, der havde fået hjernebetændelse, en af dem havde haft meget alvorlig lungebetændelse. Og det er nogle meget sjældne varianter, og de er prædikterede at kunne give, i hvert fald ville ændre proteinens funktion. Vi gjorde lidt det samme som beskrevet før, hvor vi inficerede patientcellerne med virus og målte antiviral respons og målte også på, hvor meget virus der var i cellerne. Og som I kan se her, når vi stimulerer med en ligand her, som aktiverer den her RNA polymerase 3, så kan patientcellerne slet ikke reagere. Og når vi ser på patienternes celler, så er der mere virus i patienterne end i kontrollerne. Så de her POLR3A og C subunits, det er altså en del af et stort enzymkompleks i cellen, som er med til at genkende DNA, som befinder sig ude i cytoplasmet af cellerne. Vi ved godt, at der er masser af DNA inde i kernen, men når der er DNA ude i cytoplasmet, så skal kroppen reagere på det. Og det DNA, det kan jo så være fra virus eller bakterier. Det kan faktisk også nogle gange være vores eget DNA, og det kan give alvorlige autoimmune sygdomme, hvis der er DNA ude i cytoplasmet på det forkerte sted. Men i hvert fald, så når man har defekt her, så har vi igen problemer med at danne et antiviral respons og problemer med at danne nok interferon. Og vi gik videre med også at se på nogle voksne patienter. Det her, det var børn. Og det her, det er faktisk 2 monozygotiske, altså identiske tvillinger, som begge to havde sådan meget påfaldende sygehistorie, hvor de begge to i 20'erne fik, hvad der mindede om hjerneblødning, hvor de pludselig blev meget dårlige og fik lammelser eller føleforstyrrelser og hovedpine, ikke fuldstændig samtidig, men over en årrække. Og når man lavede MR-scanning, kan man se, at der er sådan nogle elementer i hjernen og også i rygmarven. Så det her, det blev tolket som, at det var sådan en vaskulit, de havde. Hver gang de blev undersøgt i rygmarvsvæsken i de her anfald, så havde de skoldkoppevirus i rygmarvsvæsken. Og hver gang, og så blev de sat i antiviral behandling med det, der hedder acyklovir, og hver gang man holdt pause med det, så fik de faktisk anfald igen. Og så kan man sige, at det her, det er en meget, meget sjælden historie at opleve for én patient, men når man så oplever det i 2 patienter, der ovenikøbet er identiske tvillinger, så vil genetikerne sige, at det er i hvert fald meget suspekt, og det tyder meget på, at der er et eller andet genetisk, som de 2 tvillinger her har til fælles, der disponerer dem til den her sjældne sygdomspræsentation. Og vi fandt, da vi lavede eksomsegmentering af dem også, DNA-segmentering, igen en defekt i den her RNA polymerase 3, altså som genkender DNA, og igen kunne vi se, det her det er så en af tvillingerne, at de altså har lavere antiviral respons, når de bliver stimuleret med DNA fra skoldkoppevirus. Så de her ting, jeg har beskrevet angående skoldkoppevirus, det er altså, at man kan få alvorlig skoldkoppeinfektion i hjernen, og formentlig i høj grad betinget af, hvis man ikke kan genkende genomet fra virus, altså ikke kan lave antiviral interferon. Men med til den historie hører så også, som jeg allerede nævnte, at interferon altså også kan være skadeligt. Og vi kender faktisk sygdomme, det der hedder Aicardi Goutier-syndrom, hvor man har abnormiteter i nedbrydningen af DNA i metabolismen, hvor der ophobes for meget DNA i cellerne, hvor man laver for meget interferon, og ligesom den her sagde vi også, hvor man altså får alvorlige men af at have for meget interferon.
specielt neurologiske problemer og også de her autoimmune ting med hud og lungepåvirkning. Som alt andet i immunsystemet, så skal det balanceres. Det er ikke godt at mangle noget, og det er heller ikke godt at have for meget interferon. Ja, jeg tror faktisk, at det vil være fint med pausen her, så går vi videre om et kvarter. Ja, så efter den her basale introduktion, så det, der følger nu, det er egentlig nogle patienteksempler, hvor jeg prøver at beskrive sådan lidt spektret af de sygdomme, vi ser, og igen, hvordan vi undersøger dem, både genetisk og immunologisk, og også til sidst lidt mere med nogle kliniske perspektiver med, hvor langt er vi egentlig nu med at udnytte den her viden til at forbedre vores diagnostik og behandling af de her sygdomme, og udvikle nye teknologier i udforskningen af dem. Så det her det er nogle eksempler. Nu går vi lidt videre fra de virale infektioner i hjernen. Det her det var en patient, som jeg så i ambulatoriet, en 42-årig kvinde med de her fødder, som havde set sådan ud i mange, mange år. Og som I kan se, så behøver man ikke være meget subspecialiseret for at kunne tænke, det her det er dog påfaldende, det er virkelig usædvanligt. Hun havde faktisk gået hos hudlægerne også i mange år, men de havde ikke rigtig fundet ud af, hvad det her skyldtes. Der kunne være en eller anden psoriasis-variant, eller måske et eller andet med vorter. Men i hvert fald så var det jo meget voldsomt. Der var også taget biopsier fra det her, og når man lavede en sølvfarvning, så kunne man godt se, at der var sådan nogle svampehyfer i. Vi lavede eksomsekventering, altså genetisk undersøgelse af hende, og fandt, at der var defekt i en transkriptionsfaktor herinde i cellen, der hedder STAT1. Og det var der faktisk både hos patienten, hos hendes far, som havde noget, der lignede, men ikke helt så voldsomt. Og formentlig havde der også været det i farfaren, som ikke levede længere. Ham kunne vi ikke undersøge, men han havde haft noget, der mindede om det, dog ikke helt så markant som patienten her. Så vi begyndte at slå op i bøgerne og se, jamen stat 1 her, hvordan kunne det passe? Kunne det have noget at gøre med svampeinfektioner? Giver det her mening? Og det viser sig faktisk rigtigt nok, at det her det er regulationen af nogle T-celler. Nu er vi over i det adaptive immunsystem. Og den her undergruppe af T-celler, de laver nogle interleukiner, der hedder interleukin 17, som spiller en stor rolle for lige netop bekæmpelse af svampeinfektioner. Og faktisk så for at gøre historien lidt mere kompliceret, så er den her, det er faktisk en negativ regulator, men den variant her, den gør, at den har det, man kalder en gainer function, så den virker kraftigere, det vil sige, at den lukker det hele ned. Men det samlede resultat er altså, at der ikke bliver lavet ret mange af de her interleukin 17 immunhormoner. Og I kan se her, at den meget positive historie er, at da vi så fandt ud af, at det her det er faktisk svampeinfektion, og vi skal ikke give immunsupprimerende behandling, det gør det kun værre, men vi skal give antisvampebehandling i 3 måneder, så blev fødderne på den her måde. Og vi kan forstå det hele også ud fra, at hvis man ikke har det her interleukin 17, som virker specielt på hud og slimhinder, og specielt har en rolle i at bekæmpe svampeinfektioner ved at lave antimikrobielle og antisvampepeptider, ved at danne cytokiner og kemokiner og rekruttere de celler, der skal bekæmpe svampeinfektioner. Så det var altså det, hun manglede, og ud fra det her kunne vi finde den rette behandling. Og hun kan jo nu gå med helt almindelige sko, men har altså den her defekt, der gør, at hun skal have livslang svampebehandling, og faktisk også antibiotika, fordi med den her sygdom har man også øget risiko for at få infektion med de bakterier, der hedder stafylokokker. Det her det er en anden patienthistorie, en dreng, som børnelægerne fulgte, og hvor man allerede ret tidligt godt vidste, at han fejlede et eller andet med infektioner, men også at han havde en lidt påfaldende fremtræden her,
Der er påvirkning af håret, meget tyndt, og nogle også lidt specielle tænder. Og det er et andet tema, der går igen ved immundefekterne, at det ikke kun infektioner, vi ser nogle gange, så er det også nogle defekter, der påvirker udvikling af andre organsystemer, knogler, bindevæv, kar, hormoner. Så der kan godt være påvirkning af meget andet, end lige det, der har at gøre med immunologi og infektioner. Det, der var lidt vanskeligt i udredningen eller i diagnostikken af den her patient, det var, at vi havde meget hurtig mistanke om, at han havde det her, der hedder ectodermal dysplasi med immundefekt. Og man kender godt to molekyler her, der kan være defekte, og det gør, at man ikke kan lave den her vigtige transkriptionsfaktor, der hedder NF-kappa-B, som er med i aktivering af immunrespons. Men vi lavede exomsekventering, og vi kunne ikke finde defekter, mutationer i nogle af de her to gener. Så vi tænkte, er det en ny sygdom, der påvirker det her system, eller er der noget, vi har overset? Vi undersøgte hans celler, og der kan I se, at hvis man stimulerer cellerne med nogle af sådan immunstimulation her, enten det her LPS fra gram-negative bakterier, eller et andet cytokin, der hedder TNF-alfa, så kan I godt se, at den raske kontrol laver masser af inflammation, men patientens celler reagerer næsten ikke. Og fordi han havde mange infektioner med pneumokokker, bakterier, så stimulerede vi også hans celler, eller inficerede dem med levende bakterier, og der kan I igen se, at han kan overhovedet ikke aktivere de her cytokiner i forhold til kontrollerne. Så et eller andet er der galt. I kan se infektionshistorien her, at han var første gang indlagt med blodforgiftning, 3 måneder gammel, og havde allerede haft 7 episoder her, som 17 måneder gammel, med forskellige bakterier, lungebetændelser, øreinfektioner, fik også en blodprop i lungerne, udviklede så desværre også en resistent infektion med mykobakterier, altså en form for tuberkulose, og døde faktisk under knoglemarvstransplantation, fordi han på det tidspunkt havde fået så mange meget komplicerede infektioner. Her der viste sig faktisk, og det var jo så beklageligt, at det tog så lang tid for os at finde ud af, hvad han fejlede, at han ikke blev transplanteret tidligt nok. Men vi fandt så endelig ud af, da vi begyndte at kigge på ikke kun de kodende sekvenser i genomet, men også på de her områder i genomet, som vi har, og som er regulatoriske og ikke kodende, det der hedder introns, at han havde faktisk en variant, som er meget vigtig for, når vi processerer RNA'et, til at det kan blive til protein, og der skal der splices nogle områder, ikke kodende RNA, væk. Og den her mekanisme var altså forkert hos ham. Det gjorde, at han lavede så RNA-fragmenter her i forskellige længde, og essensen er, at han lavede ikke det her nemoprotein, der kan I se patienten i forhold til kontrollerne. Så selvom det ikke var i de kodende sekvenser, han havde sin mutation, så var resultatet altså det samme, at han havde nemodefekt. Og det er jo så et eksempel på, at det er en helt ny biologisk mekanisme, der giver det her billede. Og heldigvis så kan vi også godt bruge det lidt klinisk, fordi patienten her lever jo så ikke længere, men har arvet varianten fra sin mor, der er rask, fordi det er eksbundet. Men der er 2 søstre, og på et tidspunkt vil det være relevant at undersøge, er de bærere af den her variant, og hvis de så skal være gravide, så skal man nok lave noget diagnostik, fordi at det her det er en så alvorlig immundefekt, at det ønsker man ikke, at det, hvis det er drenge her, så får de samme meget alvorlige dødelige forløb. Et andet eksempel på udredning af nogle patienter her, der er vi ikke helt så langt endnu, det her det er mere noget, som vi er i gang med lige nu. Det er det, der hedder molaremeningitis, hvor man har igen herpesinfektion igen og igen. Så her skal I forestille jer patienter, som altså har meningitis og bliver indlagt måske 2 gange om året. Nogle af de patienter, der er med i det her studium, de har været indlagt 8-10 gange med virus meningitis, altså med alvorlige
symptomer med hovedpine og feber og nakkestivhed og også men efterfølgende med koncentrationsproblemer og hovedpine og depressioner. Og her er vi igen tilbage til lidt af det samme som med herpes hjernebetændelsen, at vi har næsten altid alle sammen herpes simplex virus liggende i rygmarven, latent i dvale, men nogle ganske få personer kan altså ikke rigtig holde det her virus latent. Og ved de fleste, der sker der jo det, vi kan få forkølelsesår eller genital herpes, men altså ved nogle ganske få patienter, der går virus altså ind i rygmarven og ind i centralnervesystemet og giver meningitis. Og hvad er det, der gør det ved de her få patienter? Her har det lykkedes os at samle i Danmark 17-18 patienter med den her sygdom. Og I kan se, når man kigger i rygmarvsvæsken, så har de sådan nogle specifikke celler, som er karakteristiske ved den her tilstand, som hedder Mollaret-celler, som altså er store aktiverede immunceller. Det her det er noget, vi ikke er helt sikre på endnu, men det, vi har fundet lagt mærke til, da vi lavede genetisk undersøgelse på de her patienter, det er, at der er faktisk flere af dem, som har varianter i det, der hedder autofagivejen. Og det er ikke noget, man ved så meget i forhold til sygdomme, men man ved, at den her cellebiologiske proces, hvor cellen laver sådan en dobbeltmembran og altså nedbryder brugte celleorganeller og virus og bakterier, det er en meget vigtig proces for cellens homeostase. Der er ikke rigtig beskrevet sygdomme relateret til, når det her ikke fungerer. Men vi er ved at undersøge, om det kunne være, at de patienter her med varianter i nogle af de komponenter, om det kunne disponere til Mollaret-meningitis. Og det kunne godt give mening, fordi det her kunne godt være en vigtig antiviral mekanisme i hjernen. Vi ved, at interferon er skadeligt i centralnervesystemet, og neuroner laver egentlig ikke så meget interferon, men den her autofagiproces er vigtig formentlig til at bekæmpe virusinfektioner. Så det vi er ved nu, det er at se på patienternes celler og se, om vi også kan vise funktionelt, at den her autofagimekanisme fungerer anderledes. Men jeg tør ikke sige, om det er tilfældet endnu. Vi er kun ved at udforske det. Et andet projekt, vi har igen, virusinfektioner i hjernen, som er sådan temaet i min forskningsgruppe, det er polio. Og hver gang jeg nævner det, synes folk, at det er godt nok mærkeligt at studere polio. Det er jo noget, som er slut. Og WHO havde også en plan om, at polio skulle være udryddet i år 2000. Det er ikke fuldstændig lykkedes, men I kan se kæmpe fremskridt fra 88 til 2014. Og nu er det også sådan, at polio kun findes ganske få steder. Afghanistan, Pakistan, Nigeria blandt andet. Men også en lille smule blandt syriske flygtninge, som udtryk for, at i lande, hvor stater, der bryder sammen, og vaccinationsprogrammerne ikke fungerer, så kan sygdomme, som vi troede var næsten udryddet, altså blusse op igen og blive en trussel. Polio er jo et virus, som inficerer de her motoriske forhåndsceller i rygmarven, og det er det, der gør, at man får lammelser. Og de helt store epidemier i 50'erne, der var der jo mange, mange tusind, der blev ramt, og også mange, som overlevede med lammelser. Så i det her projekt, der har vi været i kontakt med patienter fra polioforeningen og rekrutteret 20 patienter, som havde polio i 50'erne, altså det var mens de var børn. Og det er også et studium, som snart skulle laves, kan I godt regne ud. Det er nogle ældre patienter, men som har givet DNA og cellemateriale til, at vi kunne undersøge dem. Og ved polio, der er der også lidt det her med, at af dem, som bliver smittet med poliovirus, der er der faktisk kun under 1%, som rent faktisk får poliovirus ind i rygmarven og bliver lamme. Så man kan sagtens have polio, hvor det bare opfører sig som en influenza, og igen, det er jo samme virus under et udbrud et givet sted, så det er nok noget, der er nok også noget i individets genetik og immunrespons, der er afgørende for, hvor svær infektionen bliver. Der var et slide, som ikke viser, men det jeg kan sige med polio, det er i hvert fald også, at vi har
fundet, at i de her poliopatienter, der når vi ser på poliovirus, mængden i patientceller, så er den meget højere end i kontrollerne. Så vi er ved at undersøge også, om vi kan finde frem til, hvad det er for nogle genetiske varianter, der kunne måske være medvirkende til, at de her patienter fik svær polio og lammelser. Lidt om influenza. Nu var temaet for den her forelæsning jo noget med, at influenza skulle forklares fra A til Z, og det kan jeg på ingen måde gøre. Men jeg kan sige en lille smule om, hvad vi har fundet ud af med influenza, men der er stadig mange ting, vi ikke ved i hvert fald. Influenza-virus rammer jo i epidemier og ind imellem verdensomspændende pandemier. Vi har indsamlet materiale her fra patienter, som havde den her såkaldte svineinfluenza H1N1 i 2009 og 2010. Og der har vi igen set på patienter, som endte på intensivafdeling i respirator, og som ikke havde andre kendte disponerende faktorer til at blive så syge. Vi ved godt, at man har øget risiko for at få svær influenza, hvis man har kroniske lungeproblemer, kol, rygning, sukkersyge, fedme, graviditet, er alle sammen risikofaktorer. Men vi har altså set på nogle patienter, der på trods af, at de var relativt unge og ikke havde nogen af de her risikofaktorer, alligevel blev meget, meget svært syge af influenza under den pandemi. Og her det er så en af patienterne, hvor vi har fundet en defekt i det her molekyle, der hedder RIG-I, og vi er tilbage igen i, at det her det er en af de her mønstergenkendelsesreceptorer, som detekterer RNA, som er en vigtig del af influenza-virus' genom. Og vi kan vise i patientcellerne, at fordi der er en defekt i det her molekyle, så afbrydes den her signalkaskade ind i cellerne, og igen her er det et problem. Igen, at patienten ikke kan lave ret meget interferon. I kan se her, at det her det er patientcellerne sammenlignet med kontrollerne. Og igen kan vi også vise, at hvis vi så i patientceller indsætter og udtrykker vildtype molekylet af det her RIG-I, så kan der igen laves interferon, når man inficerer cellerne med influenza A-virus. En anden patient fra den kohorte, vi har undersøgt, har også en defekt, men i et helt andet molekyle. Og igen, så var det en variant, vi tænkte, ej, den er nok ikke sygdomsfremkaldende, for det her det er slet ikke i det kodende region af det her molekyle, som hedder IF3. Og det er faktisk det samme molekyle, som jeg beskrev i patienten med herpes hjernebetændelse. Så det er altså en variant, som ligger herude, egentlig i de ikke kodende dele. Patienten laver ikke proteinet her, og I kan se meget, meget markant, at det her det med rødt, at hver gang vi inficerer cellerne med influenza-virus, det er faktisk en stamme, som er specifik fra den her pandemi, H1N1, og også en anden type influenza-virus, så laver kontrollerne masser af interferon, patienten laver ingenting. Det samme her, kontrollerne laver interferon, og patienten ikke. Og det gælder for alle interferon-undertyperne, alfa, beta og gamma. Så der er en oplagt antiviral defekt i patientens celler. Og når vi går videre og ser på at lave det, der hedder RNA-seq, og ser på en hel række af de her interferon-inducerede gener, så kan vi se, at patienten her, det røde det er jo mere, man laver af de her proteiner, at patienten her ser anderledes ud end de to kontroller, så der er en hel række antivirale effektorer, som ikke bliver lavet i patienten, når man inficerer cellerne med virus. Så igen, det ser ud som om, at interferon igen kan vises i patienter her og disponere til meget svær influenza i nogen, der ellers ikke burde blive så voldsomt syge af influenza. En lille smule om HIV. Jeg tænkte, jeg ville prøve at dække nogle af de store infektionssygdomme, og ikke kun de meget sjældne. Det her det er et studium, hvor vi igen for at lære noget om sygdomsmekanismerne, har undersøgt HIV-inficerede patienter, dem der hedder
elite controllers. Og de elite controllers, fordi de kan være inficeret med HIV, og i modsætning til andre HIV-inficerede, så kan de faktisk leve i 30 år uden overhovedet at udvikle immundefekt. Så det normale forløb af HIV-infektion er, at man, når man inficeres her, så falder T-cellerne, altså man får tiltagende cellulær immundefekt over tid, og i gennemsnit efter 12 år, 10-12 år, så er ens immunsystem fuldstændig ødelagt, i hvert fald det adaptive immunsystem, og man dør af forskellige infektionssygdomme, medmindre man får behandling. Heldigvis har vi jo behandling nu og sætter alle i behandling, så snart vi har diagnostiseret HIV-infektion. Men det gjorde man jo ikke tidligere, så vi har altså her fundet nogle patienter, som blev smittet i 80'erne, og hvor det her T-celletal forbliver højt i 20-30 år. Så markant anderledes sygdomshistorie, og hvor vi tænker, hvis vi kan forstå, hvorfor de kan have virus i kroppen uden at udvikle AIDS og immundefekt i så mange år, så kan vi måske identificere nogle cellulære targets for terapi, eller prøve at finde ud af, at det er nogle af de her ting, der gør, at man ikke bliver så syg af HIV-infektionen. Så vi har segmenteret igen ved at se på det, der den danske HIV-kohorte. Vi har fundet i alt 16 patienter, fordi den her elite-controller, fenotypen er sjælden. Det er kun 0,5% af de danske HIV-patienter, som har det her med, at de kan tåle at have HIV uden at få AIDS. Og der har vi fundet forskellige varianter. Der er ikke et enkelt molekyle fælles for dem, som kan forklare det hele. Det havde vi heller ikke regnet med. Men i hvert fald så er der et mønster i, at forskellige defekter i immunsystemet, der gør, at virus ikke rigtig kan komme ind i cellerne eller dele sig, eller måske lidt mere overraskende, hvis der ikke bliver lavet ret meget interferon, så klarer man sig faktisk bedre. Fordi der er mange teorier om, at i virkeligheden så er det, at immunsystemet genkender virus og laver et antiviralt interferonrespons, der i sidste ende giver en vedvarende immunaktivering, der udmatter immunsystemet og gør, at vi får immundefekt og AIDS. Så i virkeligheden så klarer patienter sig bedre, hvis de ikke laver så meget interferon, så bliver deres immunsystem faktisk ikke så udmattet. Og det bakkes også op af studier i primater. Hvordan vi skal udnytte det videre, det ved jeg ikke helt, men det er i hvert fald et samlet billede for de her patienter, at deres immunrespons mod virus er lidt anderledes end dem, der progredierer hurtigt og bliver syge hurtigt. Så tænker jeg, efter HIV bliver jeg også nødt til at nævne lidt om tuberkulose, selvom vi ikke forsker om det. Og det her, det er nogen igen resultater lavet af Casanova der, som har lært os om immunresponsen mod tuberkulose. Tuberkelbacillen identificeret af Robert Koch i 1882, og jo gennem tiderne en af de helt store infektionssygdomme, og stadigvæk i udviklingslandene jo 1,8-2 millioner dødsfald årligt, og mange individer inficeret, og specielt også hvis man har HIV samtidig, er tuberkulose ekstra sandsynlig at få. Så der er en lille gruppe af de patienter, der får tuberkulose, som også har en genetisk disposition til det. Det er kun en meget lille fraktion, men igen kan det læres noget om, hvad der er vigtigt i immunresponset mod tuberkulose. Og her har det vist sig baseret på hver enkelt af de her defekter. Det er defekter, som er fundet i individuelle patienter. Og det er lidt indviklet, men det her det er altså sådan en makrofag fra det indadte immunsystem, som er inficeret med en mykobakterie. Og for at mykobakterien skal blive bekæmpet, så skal makrofagen selv lave et immunhormon, der hedder interleukin 12. Det skal virke på en receptor herovre på T-cellen fra det adaptive immunsystem, og den skal igen lave interferon gamma, som virker på en receptor på makrofagen. Og det her det er så meget elegant vist. Det her det er 20 års arbejde, og det er studier af mange, mange patienter, at hvis man mangler en komponent i enten signalmolekylet eller receptoren på en af cellerne, så har man altså en øget risiko for at få tuberkulose. Og det her det er sådan også et eksempel på, at
det er et sted, hvor immunsystemet hos mennesker fungerer anderledes end i mus. For det her, det har man faktisk ikke fundet det samme i musemodeller. Så det er et eksempel på, hvordan vi ved at studere patienterne, kan lære noget om immunologi specifikt i mennesker. Så vil jeg sige lidt om en immundefekt, som vi til gengæld ser en del af. Det er det, der hedder almindelig variabel immundefekt, og som er et billede med gentagende lungebetændelser, bihulebetændelser, ofte med tarmproblemer, lungeproblemer, så er der de her autoimmune fænomener, og det er også i høj grad korreleret til autoimmune sygdomme, som jeg nævnte lidt i starten. Det vil sige, at der er en overrepræsentation her af patienter, der har type 1, sukkersyge, leddegigt og andre autoimmune sygdomme, forstørret mildt og igen øget risiko for kræftudvikling. Sådan her kan det se ud. Den er placeret herovre. Jeg har allerede nævnt den, og det er altså forskellige defekter, som gør, at der ikke produceres nok antistoffer og heller ikke nok hukommelse, men formentlig også andre dysregulation i hele den her modning af B-cellerne. Og her der har man efterhånden fundet ud af, at en lille fraktion, 10-15%, skyldes forskellige defekter. De fleste af dem har at gøre med aktivering af B-celler, så det er overflademolekyler eller signalmolekyler i B-cellerne, som laver antistofferne, eller det er nogle af de molekyler, der interagerer med T-celler. Og det har man altså fundet i nogle patienter. Og vi har også undersøgt en gruppe af de her CVD-patienter, og grunden til, at det her er meget direkte relateret til det kliniske, det er, at CVD det er en meget heterogen sygdom, så de har alle sammen alvorlige infektioner. Men det er ca. 20%, der har det her med, at de har autoimmunitet og kræftudvikling. Og i virkeligheden så er det måske egentlig forskellige sygdomme. Det er i hvert fald en helt forskellig prognose, patienterne har. Og hvis vi kunne vide allerede, når vi diagnostiserede dem, nogle immundefekter, der var relateret til det her mere komplicerede, alvorlige forløb, så ville vi meget bedre kunne vide, hvilke patienter vi skal scanne hyppigere, hvor vi skal tage biopsier for at udelukke kræftudviklingen, og i det hele taget dem, som vi skal gøre nogle særlige ting ved at give en særlig behandling. Og det tror jeg er noget af det, som man i løbet af få år vil have en viden til, at man kan lave en meget mere specifik behandling til enkelte grupper af patienter, eller endda den enkelte patient. CVD her er meget taknemmelig at behandle. Vi har immunglobulin, altså antistofbehandling, udvundet fra donorer. Det startede man med i 50'erne. Bruton, ham der beskrev den her eksbundne agammaglobulinemi, Brutons agammaglobulinemi, han var den første til at give antistoffer, først intramuskulært, og senere har man fundet ud af at også give det intravenøs, og det vi gør allermest nu, det er at give det subkutant, altså ind i huden, hvor patienterne selv med en pumpe kan tage den her behandling hjemme en gang i ugen. Så en fantastisk god behandling til at rekonstituere deres immunsystem, hvad angår antistofmanglen, og forhindre lungebetændelser, bihulebetændelser, men det ændrer ikke på, at der er den fundamentale dysregulation, og det vil sige, at de har stadig problemer med autoimmune sygdomme, og de har stadig en øget risiko for kræftudvikling. Det ændrer det ikke, at vi giver det her immunglobulin. Så nogle gange er vi i den paradoksale situation, at vi er nødt til at give noget immundæmpende medicin til de her patienter med immundefekter. Jeg tror godt, man kan høre det, kan man ikke? Er det bedre nu? Nej, den tør for strøm. I får lige en lille pause. Ja, det er bedre. Ja, det er bedre. Så den pointe, jeg vil lave her, var, at nogle gange er vi nødt til at give immun
dæmpende behandling til patienter med en immundefekt for at kontrollere de her dele, hvor deres immunsystem reagerer for meget, så det kan være en svær balancegang. Nu videre til at fortælle lidt igen om det her, hvor der er for meget inflammation, altså hvor immunsystemet er overaktivt. Og det er en gruppe af sygdomme, der hedder autoinflammatoriske periodiske febersyndromer. Så titlen siger egentlig alt, hvad der er meget karakteristisk for den her gruppe af sygdomme. Det er altså patienter, som med en vis periodicitet, det kan være hver 6. uge meget præcist, og det kan også være hyppigere eller sjældnere og mere variabelt. Men der får de altså feberanfald, høj feber, som om der er en alvorlig viral eller bakteriel infektion. Og så kan de samtidig have infektion af hud eller led, nogle gange også fra centralnervesystemet. Og nogle gange kan de have voldsomme mavesmerter. Og der har man fundet ud af, at det her såkaldte inflammasom, det bliver overaktivt, det vil sige tærsklen for, at det aktiveres, den er alt for lav. Og det vil sige, at vi laver det her caspase 1, der omdanner forstadiet til interleukin 1, interleukin 1. Og interleukin 1, det er kroppens feberhormon, hovedregulatoren af inflammation i det indadte tidlige immunrespons, så en meget, meget vigtig central mediator. Det er et stort problem, hvis man mangler det, men det er altså også et stort problem, hvis man laver det alt for let. Så det her, det er altså patienter, som hvis de bliver udsat for fysisk eller faktisk mental stress, så kører den her kaskade alt for meget, de laver altså interleukin 1 og får feber. Nogen kan have det, hvis de fryser eller sover for lidt. Jeg har en patient, som får det her, når hun glæder sig meget til noget, så hvis hun er meget spændt på noget, der skal ske dagen efter, så får hun sådan et feberanfald, der varer 3 dage. Så det er jo et problem. Så i den her gruppe af sygdomme, der er vi lige nu ved at undersøge en 5-årig dreng, det er sammen med børnelægerne. Og det er en dreng, som har feber. Han har nogle hudmanifestationer, blandt andet med sådan en vortelignende affektion, og så også på vej til at udvikle blindhed. De her billeder, det er ikke fra patienten, men fra en publikation fra 2016 med patienter, der har et lignende billede. Lidt sjovt, så er faktisk den her patients far og farfar, de er publiceret tidligere af vores kolleger fra hudafdelingen i 1978, hvor man overhovedet ikke vidste, hvad det her var for noget, men beskrev den her meget sjældne manifestation med påvirkning af huden og med blindhed i altså faren og farfaren til den her dreng. Nu med de metoder, vi har, der har vi jo lavet eksomsekventering. Og vi har fundet, at patienten og i øvrigt også faren har en defekt i det her molekyle, der hedder NLRP1. Og det er igen et molekyle, som hører til receptorerne i den her mønstergenkendelsesfamilie. Den genkender forskellige stimuli og er altså med til at aktivere inflammasomet og lave interleukin 1. Og allerede fra strukturen, hvis man har forstand på det, vi har allieret os med nogen, der er eksperter i det her NLRP1-molekyle, der kan man se, at varianten sidder i et autoinhibitorisk domæne af molekylet, som normalt holder molekylet i en inaktiv tilstand. Så vi mistænker her, at fordi der er en defekt, så er molekylet altså for aktivt, fordi den her selvhæmmende virkning er forsvundet. Vi har stimuleret patientcellerne igen med TNF-alfa her, LPS, og patienten, det er den lilla farve her, I kan se sammenlignet med kontroller, så er der meget, meget mere inflammation i patientcellerne. Og patienten, efter vi har fundet det her, har vi så behandlet ham med hæmmer af interleukin 1, som har allerede hjulpet meget på hud. Manifestationerne og forhåbentlig kan standse blindheden. Så det er et eksempel på, hvor vigtigt det er, at vi kan finde ud af præcis, hvad der er galt og give meget specifik behandling. Der findes nemlig medicin, som hæmmer
enten selve interleukin 1-molekylet eller receptoren. Og det er meget vigtigt i den her gruppe af sygdomme. Den hyppigste gruppe, vi kender af de her autoinflammatoriske periodiske febersygdomme, det er det, der hedder familiær middelhavsfeber, som man specielt ser hos patienter fra middelhavsregionen. I Danmark der ser vi det mest hos syrere og tyrker også. Og faktisk, da jeg startede i speciale infektionsmedicin bare for 15 år siden, så var nogle patienter, der ofte blev indlagt med voldsom feber, voldsom mavesmerter. De er næsten alle sammen opereret for blindtarmsbetændelse, fordi det ligner det, men hvor de ikke havde blindtarmsbetændelse. Men desværre, så fordi de havde så voldsom mavesmerter, så er der også mange, der blev morfinister, altså kom ind efterhånden også med eller uden feberanfald og gerne ville have intravenøs morfin. Men ved at vi kan give dem den her interleukin 1-blokade, som de selv kan tage i huden, når de mærker, der er optræk til et anfald, så ser vi dem næsten ikke blive indlagt mere. Så en fantastisk forbedring i behandlingen af den her sygdom. Vi skal selvfølgelig være opmærksom på, at vi lukker immunsystemet delvist ned. Så vi siger altid til de patienter, hvis I nu bliver ved med at have feber, eller hvis I har hoste eller symptomer på, at det er en lungebetændelse, så skal I jo gå til læge, som I ellers ville have gjort, fordi ellers så maskerer vi jo faktisk, at der kunne være en alvorlig infektion. Et andet eksempel, som jeg kort nævnte, det er de her interferonopatier, også en ny gruppe af sygdomme, som vi kun har kendt til de seneste 10 år, med for meget interferon som konsekvens af fejl i DNA-metabolismen og for meget interferonproduktion. Og her har man også udviklet faktisk ganske få år fra man begyndte at forstå, at det her skyldtes for meget interferon, har man udviklet specifikke stoffer her, som hæmmer signalvejen nedstrøms for interferonreceptoren, og det vil sige, at man kan hæmme den her voldsomme effekt af for meget interferon, og igen også med fantastisk godt respons for de patienter. Til slut en lille smule om behandlingsperspektiver, kliniske perspektiver. Hvordan kan vi ud fra den her meget detaljerede viden på genniveau, på celleniveau og på molekylniveau, bruge det til at behandle patienterne? Noget af det, som vi har gjort, og vi har forsøgt at få en interaktion mellem forskning og klinik, er, at vi har tænkt, hvordan kan vi bruge de her forskningsresultater til den daglige diagnostik af patienter. Og derfor så har vi ud fra viden, man har opnået de seneste 10-20 år i litteraturen, lavet forskellige pakker. Så hvis vi har en patient nu indlagt med herpesencefalit, med svampeinfektion, med svære lungebetændelser, tuberkulose eller periodiske febersyndromer, så har vi til hver af dem en pakke på gener, som vi ved kan være defekte i de her patienter. Og det er jo en dynamisk proces, for der bliver identificeret nye genvarianter, der giver de her sygdomme forskellige nye per år. Så vi bliver ved med at putte nye gener på, men det giver os altså et godt værktøj til, at vi kan lave genetisk diagnostik relativt hurtigt og se, om patienterne har nogle af de kendte defekter, og derved kan hjælpe os i at målrette behandlingen, som jeg har nævnt, enten ved at give svampebehandling, ved at hæmme interleukin 1, eller ved at gøre andre ting. Så jeg har allerede nævnt en del om behandlingen her. Antistoffer, interferon i nogle tilfælde, cytokiner, genterapi. Men som jeg også håber, det er fremgået, så er det vigtigt i prognosen. Jo bedre vi kender, hvilke undertyper af sygdomme og den genetiske basis, jo bedre kan vi forudsige, hvilke problemer vi løber ind i, og hvilke patienter vi skal være særlig opmærksomme på at følge hyppigere og gøre noget særligt. Og vi kan også bruge det i høj grad til genetisk rådgivning af familiemedlemmer, give tidlig antiviral behandling, forebyggende vacciner osv. Lidt om nogle nye teknologier i udforskningen af de her sygdomme. Jeg har allerede nævnt, at hele genetikken, der lærer vi hele tiden mere og mere. Men noget af det, som er
tiltagende vigtigt, som vi bliver mere og mere overbeviste om, er, at det er altså meget nødvendigt at undersøge de her sygdomme, ikke bare i humane celler, men også i de relevante celletyper og i de relevante væv. Så man kan faktisk lave det, der hedder induceret pluripotente stamceller, ud fra en hudbiopsi, ud fra fibroblaster. Der kan man få dem til at gå tilbage til et tidlig modningsstadium som stamceller, og derudfra kan man ud fra en speciel cocktail af vækstfaktorer uddifferentiere dem, altså modne dem i retning af at blive neuroner, som vi kan bruge i udforskningen af for eksempel herpes, hjernebetændelse. De kan også gå i retning af at blive lungeepitelceller, som er det rette væv at undersøge, for eksempel en influenzainfektion, fordi det er der, det specielt udspiller sig. Så det er noget, man arbejder meget med at prøve at se mere og mere på de relevante væv. Der er store forskelle på forskellige celletyper, og nogle gange kan man endda lave små organoidmodeller, hvor man har flere celler, der interagerer, for at give så reelt et billede som muligt. Vi ved også, og det har den her præsentation i hvert fald også vist, og jeg har lært de seneste år, at det ikke er nok at kun se på genetik i de kodende sekvenser. Der foregår altså også meget i de her ikke-kodende regulatoriske gensekvenser. Der er også noget, der hedder mikroRNA, som spiller en rolle i regulationen af mange sygdomme. Epigenetik, altså et højere niveau i, hvordan DNA'et er reguleret, og hvor åbent og lukket det er, og hvilke gener, der udtrykkes. Og så til vores rædsel er vi også mere og mere opmærksom på, at der altså nok også nogle bialleliske sygdomme, det vil sige sygdomme, hvor der ikke bare er ét gen, men der er måske en kombination af to gener, eller endda tre gener. Så man skal faktisk kombinere de her to høstakke og finde måske kombinationen af to forskellige gendefekter, som giver et helt særligt billede. Og det har vi jo ikke særlig gode matematiske modeller for at gøre. Men det er nok sådan, virkeligheden er. Og endelig så kan man mere og mere korrigere sygdomsfremkaldende mutationer ved det, der hedder CRISPR-Cas geneditering, hvor man altså kan modificere genomet og rette genfejl. Jeg er faktisk sammen med kolleger fra biomedicin, Jakob Giem og Rasmus Bak, og Peter Hofland, som er hæmatolog, og Bjarne Møller, som er klinisk immunolog, fået penge til at lave det her center, hvor vi har det meget ambitiøse og også nok lidt urealistiske mål, at vi vil prøve at se, om vi kan bruge den her CRISPR-Cas-teknologi til at korrigere immundefekter, altså korrigere stamceller fra patienter med primære immundefekter. Og det her, det bygger alt sammen på mange års basal forskning inden for bakteriers adaptive immunsystem, hvor de her CRISPR-Cas-system oprindeligt findes, og altså er en slags saks, kan man simplificeret sige, som kan klippe og klistre i gener, og hvor man altså på det enkelte basepar-niveau i princippet kan gå ind og korrigere gendefekter. En af dem, der har først beskrevet det her, er Emmanuel Charpentier, og som altså er noget, som er lovende, men igen, med den erfaring, vi har fra genterapi og immundefekter i 90'erne, hvor det viste sig, at de retrovirale vektorer, man havde brugt til at lave genterapi, de gjorde det sværere, at generne indsatte sig på steder, hvor der blev aktiveret såkaldte onkogener, og alle de børn, der fik lavet det, udviklede faktisk leukemi over en 10-årig periode. Så det er selvfølgelig en teknik, hvor man i sin initiale begejstring også skal have en hel masse sikkerhedsforanstaltninger med for at vide, at vi kun påvirker genomet der, hvor vi gerne vil, og at der ikke er andre steder, det påvirkes. Og også en etisk diskussion, hvor vi jo indtil videre kan gøre det her på somatiske celler, altså på vævsceller, på et enkelt individ, men ikke på kønsceller. Det er ikke noget, der nedarves over generationer.
Så det bliver spændende at komme i gang med, men der er mange udfordringer, har vi allerede opdaget nu, selvom vi kun har været i gang et par måneder. Så for at runde af, jeg håber, at det, jeg har fortalt jer om, ligesom har givet lidt idé om infektionssygdomme, immunsystemets bekæmpelse af dem, og at der nok er blandt mange faktorer en vigtig genetisk komponent, også i hvor syge vi bliver, og hvordan vores immunsystem reagerer på infektioner. Så fremadrettet vil vi gerne blive ved med at opdage nye mekanismer for, hvordan immunsystemet reguleres. Man tror hele tiden, at vi allerede ved alt nu, fordi vi ved så utrolig mange detaljer, men med de nye teknologier, der kommer, der har vi også set, at man faktisk godt kan blive ved med at lære nye helt basale, fundamentale ting om immunsystemet og hvordan det er reguleret oven i den viden, vi har nu. Og noget af det, som jeg synes er spændende ved de her projekter og ved det her emne, det er, at der er masser af sygdomme, som på en eller anden måde ikke passer så godt i de kasser, vi har puttet dem i. Og jeg tror, at ved at vide mere om sygdomsmekanismerne på genetisk niveau også, der vil vi formentlig kunne finde ud af mange flere individuelle sygdomme, og også adskille de sygdomme, som i virkeligheden måske er flere forskellige sygdomsenheder, og som opfører sig helt forskelligt, og som egentlig skal behandles forskelligt, vil vi meget bedre kunne uddifferentiere dem i mindre grupper og finde den helt optimale behandling for hver af grupperne. Så som sagt kombinerer det basale infektionspatogenese med klinisk medicin til at lave translationel forskning af det, vi gerne vil blive ved med. Så til slut vil jeg takke kolleger på infektionsmedicin specielt og på Institut for Biomedicin og mange af vores samarbejdspartnere, både på børneafdelingen, immunologisk afdeling og på Rigshospitalet, og også internationale samarbejdspartnere, og selvfølgelig ikke mindst patienterne, som har indgået i de her studier. Funding, og endelig tak for jeres opmærksomhed.